så håber vi på, at de skal holde sig. Hej, smukke musik. Tak, hej. Hvad så, kunne du mærke det i lovpasset? Det er meget. Fedt. Sådan. Det skal være så velkommen. Hvad sagde du til ham? Hvad sagde du? Jeg har kaffe til. Og sodavand. Ej, hvor lækker. Det kan godt være. Og det er en overraskelse, at der havde kommet nogen. Det vidste jeg slet ikke. Jamen, kom og angrib. Rikke, skal vi hjælpe med noget her? Ja, det kan godt være, at It was getting so sick yesterday because just a half second. Sådan der. Så Buster, så er det bare, der skal op. Hej Thomas. Op herovre. Ja, god idé. Hvad nu? Så skal vi lige have det her. Kom, op i dig. Husk det. Så er det meget fint, at skifte. But it was super. Jeg tænker, at vi lægger den her lidt, og så kan man sætte sig her, hvis man har lyst til at sidde i græsset. Så sådan en 1. maj her. Jeg overvejer kort øjeblik. Andre? Hvad bruger du? Det er de cykler, der står herovre, så kan jeg Just crying yesterday because I was just crying. Lufteralarm? Det er en onsdag. Nej, det gør vi ikke. Det kunne ikke være tre kvarter. Har du så lavet? Vi glæder os. Vi kommer for at fejre din dag. Din yndlingsdag. Nej, jeg var ikke nummer med dig. Nej, Manna. Åh, Manna. Det er så meget til dag. Kan jeg ikke tage den der hund? Nej. Jeg kommer snart. Det er lidt godt. I dag er det onsdag.
Så det er i dag. Det er lugter om dagen. Det skal ud derovre. Dagen er endelig kommet. Din yndlingsdag? Ja, vi står ved broen nu. Vi står ved broen nu. Ja, der er nogen, der Nej, det har glæder indlagt jeg sig til. selv. Ja. Hun er derude over. Vil du have en snack af eller noget? Er der snack i? Den fangede hun ret. Ja, hun er det tiltaget. Men jeg har noget snart her, Gustav, med snack i. Jeg har noget kiks. Jeg har noget snack i. Jeg har snakket om skumpeduser. Der er der Nej, meget. han har spist utrolig mange skumpeduser og fået en lille fra hans dagen. Det passer nok meget godt. Ja. Ellers så bliver jeg altså ikke skyldet, men så kan jeg meget sige, at man får en mave. Og så er der kommer der også. Og der kommer nogen også der. Ja, titter. Så rolig ham, og jeg er respekt for alt det smart. Det er noget, som det er meget tro. Det er den første Jasons fødselsdag i år. Hej med jer! Velkommen til! Jo, tak. Det var fedt, mand. Prøv at se. Vi er glade for at se den. Det er godt farvet. Fedt, mand. Hej, Lasse. Åh, I var søde, altså. Ej, jeg skal lige på Frida, ja, og du har også lidt mad og noget. Kun på busset. Ej, ikke kun det, tror jeg, får rigtig over. Nej, det er sådan en, men jeg er stor, så jeg ved ikke, hvad jeg gør. Ej, hvor er det godt. Jeg kan simpelthen bare ligge i bordet, så jeg skal nå at leve sådan en. Ej, hvor er det godt. Prøv lige at se der, hvad Christina har. Nu har du selv det over det. Ja, Mona. Nej! Gustav, se lige! Nej! Ja. Tak, kajkage, Gustav. Må du se? Hvad er det for en slags? Jeg ved ikke, hvor vi skal stille den, men altså... Den skal stå heroppe på bordet. Det må jeg lige. Ja, jeg kan møde. Ja, jeg kan møde. Jeg kan møde. Der er lige plads. Ej, hvor er den flot. Hvad er det for noget? Ej, hvor er det. Jeg kan møde. Det ved du ikke, hvad er. Jeg kan møde. Jeg kan møde. Sådan. Jeg kan møde. Jeg kan møde. Altså, feber jeg i videoen. Feber jeg. Jeg kan møde. Jeg kan møde. Selvfølgelig, så det bliver Vi har lige været lidt ramt af det. Eller jeg har. Nej, det er så fedt. Der er, undskyld, der er noget kaffe og noget te over i cykelvognen. Og lidt frugt. Og der er sodavand. Vil jeg ikke sige noget cola og noget kaksekon? Jeg har simpelthen glemt at købe noget vand. Nogen har tid. Det plejer vi normalt ikke mere til lige nu. Der er så meget. Hvad sagde de? Er den ikke flot? Er det ikke troligt? Er det ikke troligt? Det er ikke troligt. Er det ikke have møde? Det er ikke have møde. Have møde. Nej, det er ikke have møde. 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 Ellers så kan jeg måske prøve at ringe og høre, Mathilde kan tage noget vand. Og du tager indkøberne eller? Altså, det er Netto ligger vi der. Okay.
Men hvis I har lyst til at sætte jer ned og kan komme derned, man kan også sidde, der var nogen, der sad der, Anders, han havde han sad på den der Det kan have møje. Det kan have møje. Kigger jeg, hvis jeg ser nu, ikke? Mm. Sæt til, hvis jeg ser den, jeg har møje igen. Hvem skal vi se? Jeg har møje. Hvem er det, vi skal se? Det er ikke rigtigt. The Space Det er det, jeg ikke. Jeg har ikke hørt det. Du har ikke hørt det? Jeg har ikke hørt det. Det går op ad længe. Og hygge. Og hygge. Stop. Vil du have en is? Hvad er det, mor? Hvad er det, Mor står og pakker is ud nu. Så var det slut. Så var der ikke flere is tilbage. Kun en af dem. Jeg beder. Så skal du have sådan en space-is. Sodavandsis. Rolig nu. Skal du have en sodavandsis, eller skal du have vaffelis? Godt så. Så spiser den her færdig. Ja, du spiser den færdig. Kom herover, Bussen. Jamen, der står faktisk en over også, Er du med at sidde, Bussen? Det er ikke på for dig mere. Der skal ikke bruge Jensen af Vige. Der skal ikke bruge Jensen af Vige. Eller Semi. Eller mormor. Der skal ikke bruge de andre. Der skal ikke bruge dem. Der skal ikke bruge dem. Der skal ikke bruge dig. Så snart den siger mig, så kommer jeg ud til mig. Og så er jeg rigtig. De ligger på reddet. Der er nogen, der ligger på reddet nu, så de er stadig. Jeg kan også prøve at komme en rigtig. Pas på. Har du noget? Jeg kan ikke lægge sådan en pakke ind. En god fest. Det kan ikke blive bedre vejr, hva'? Nej, det er bedre. Det her var sindssygt varmt sted. Det er en mor. Din mor har sådan noget. Og var det sygt? Ja, for det er Det er sygt, der er lige en cykel her bag. Og det er fedt. Og man skal have en sodavandsis. Det tror jeg ikke. Men det er ikke. Det tror jeg ikke. Jeg har møde. Nå, men jeg kan lige så godt starte med at fortælle, at vi har faktisk kørt alarmen allerede. De har haft gang med luftalarmen. Er det ikke rigtigt? Nej, det er rigtigt. Jeg løb ind og hævde ud af huset og sagde, kom og hør, Buster, kom og hør, der er luftalarm. Det er tirsdag. Okay. Okay, men det kommer også klokken 12. Vi venter på det hele år. Klokken 10 minutter over 9. Men vi blev enige om, at det er nok været ude på forbrændingen, der har været en alarm. Men den blev bare ved med at køre, så kom den lange tone, som bare hyldede meget længe. Ja. De har i hvert fald skrevet ud det der med, at det er kommet fra. Ja. Ja, men det var også kun derfra, der kom noget med, kan man jo høre det. Inden de gør det her på telefonerne igen. Det tror jeg godt. Der kom luftalarm, og hvornår kom, og hvornår kom på telefonen. Det gjorde den kun hos nogle af os sidste år. Der var nogen, der kunne blive reddet. Og der tændte de ikke den der. Det er meget selektivt lige med videre. Så jeg er lidt spændt på, om de bliver også. Katrin? Det passer ikke. Nå, hvad synes du så, Buster? Ja, det kan jeg godt se. Men godt er meget. Det er da meget hyggeligt. Altså, jeg har lavet sådan nogle ungdom som børn, hvor jeg har bare fået en tennisbold og stået op og drået en væg. Det var tavlig alle. Ikke rigtig velvågen. Og så ligger sådan en fysås, så kan man gå. Det er gummibånd. Der skal få sådan en hård sort gummibånd. Så ikke der får gummi med den, fordi altså, så kan man nok væk på, fordi det er svært, når du står over. Det hjælper mig ikke. Meget dejligt at være. Det er hvor han lige
Der Thomas, der er lige sender mig afsted. Der kan jeg jo ikke godt mærke om morgenen. Og så kom jeg til at vælge på det der fuldstændig, så alle har væltet sådan ind over. Og så det er ikke godt for mig det der. Hvad så? Han møder? Han møder, hvad er det? Nej, det har vi glemt at købe. Jeg har prøvet at se, hvad jeg har slik og skumpeduser. Jeg henter lige noget til dig, pludselig. Og kaj, det er ikke Hvad er det der? Og kigger på mig. Det er dig, der Hvorfor står det og kigger på mig? der er inviteret over din dame bag dig. Hvorfor står det her og kigger på mig? Jamen, det ved jeg faktisk, hvad skal jeg Hvorfor står det og kigger på os? Hvorfor står og kigger på os? Hvorfor står jeg og kigger på dig, der er inviteret til luftforlam bagved? Hvorfor står det og kigger på dem? På de andre? Hvorfor står det, det kigger på os? Hvad står det, kigger på mig? Det gør vi. Hvad står jeg og kigger på? Thomas filmer dig. Kigger på alle sammen? Kunne du tænke dig en sodavand? Ja. Tag en cola, siger ham. Cola eller Faxe Kondi? Jeg har fået dåsen. Ja, han spørger alle mulige om, vi kan sætte på. Kan du også have en slik og ned, der Nielsen? Ja, han hver dag. Er det lækkert med slikbus, Så der? er det lidt ikke. Vi står hos Viggen. Okay, vi gider ikke mere. Og så driller han sig. For første gang nogensinde kan jeg faktisk give dig en cola. Efter du har spurgt om den. Det er rigtigt. Det har jeg aldrig kunnet bare. Skal jeg lige åbne den for dig? Jeg åbner den lige for dig. Så skal du se. Jeg ved ikke, hullet er lige her, hvis du lige mærker med dine fingre. Ja, det er lige der hullet, ikke også? Jeg kan godt se, at stå og kigger på den. Ja. Skal jeg finde en kop? Nej, jeg finder lige en kop. Det er faktisk det, jeg gør. Jeg kigger på det der. Hvorfor står vi og kigger på? Det er noget dig. Kigger på hvad? Du skal bare have låten for jer. Værsgo. Den er lige her. Hvad står jeg og kigger på? Hvorfor står jeg og kigger på alarmen? Hvorfor står jeg og kigger på alarmen? Det lyder som, vi får et eller andet, så vil jeg godt, der sker. Men du er også sportsudøver, så det kan du godt. Det går helt galt. Hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Det er ballonerne, Buster. De blå balloner, vi havde aftalt. Hvorfor står jeg Hvad siger du så? Det havde du lige glemt, hva'? Hvorfor står jeg og kigger på den? Hvorfor står vi her? Hvorfor står vi ved siden af det? Jeg synes, at det er muligt. Jeg synes, at det er muligt. Hvad? Nu jeg hørt. Nu er jeg fint. Der er slet ikke noget. Der er slet ikke noget. Hvor er sammen? Jeg har ikke set. Du står bare og glor på den. Klog på hvad? Hvad er jeg klog på? Hvad er der står klog på? På hvad? Der står klog på hvad? Der er balloner på en turnering, det er skide fedt. Kan du lave ballonbøger? Jeg glor ikke på noget, jeg hænger på. Jeg ved, at det var det ikke, og giraffe og Der står klog på den. Wow. Hvad så? Er der nogen, der skal i selvfangen med sig? Hvad hedder det? Hvad er man, når man er? Hjemmebane i parken. Ballonbærer. Så folk er sådan, der kommer nogen for at buge, og så er der en masse, der kommer for at drikke sig på. Sådan var det sgu ikke før.
Altså, de mennesker, jeg har mødt i dag, de er ikke nogen, der skulle ind og drikke sig fulde. Det er 10 gange, jeg har været med, så er det sgu ikke været på politik. Nej, så det... Det er på promille. Ja, så det er Nu kommer præcis. vores situation. På fejlet. Så er der sgu jeg rig, hvad på stedet? Jeg synes, det er ambitiøst, de hænger det op der, hvor der er tårn. Det var spørgsmålet om, hvor I hænger dem henne. Ja. Skal vi hænge dem ude i de fløde? Ballon. Det er super lækkert. Ja, det var sjovt. Ja, jeg kan se det. Sådan, Buster, så er der blå balloner. Mere end 2 nu. Om en halv time. Men ja, Præcis en halv time, Buster. det er Buster chok. 1 minut. 1 minut. Kommer bunkerflyet. Ja, der er kaffe inden sorter i den der, og så er det urte til den anden, så der er en mængde af kris. Jeg ved ikke, at dobbeltkoppen, det er så varmt. Det fandt jeg lige ud af. Det er bare en god idé. Nej, en halv time. Buster, lad os slå os ned. Ingen andre gør det. Det er jo bare... Den er stort så. Hey, hvad sker der? Hvorfor står vi her? Vi står og venter på luftalarm. Vi har ventet et år Hvorfor står vi her? og snakker om det hver dag. Hvorfor står det rundt dumme? Hun fik en bid med lige. Jeg er kommet for at se dig. Det var dumme med mig. Ja, ingen nummer. Jo, det var dumme også. Altså, det var noget med luftalarmen bare i morges også, men det var lidt en fejl. Der kom ordentligt ikke det luftalarm. Det var der kom falsk. så. Det var falske luftalarm. Vi hørte også i går i Køge. Der var det jo helt galt. Så har vi en ny video at se snart. Der var et eller andet Så nede i kan vi København, se video igen. der var spærret af. Men jeg har set alle versionerne nu. Har du det? Ja, faktisk. Så er der også meget fedt, du er med på den næste. Ja, det synes jeg. Så man kan se folk ændre. Det er det, jeg siger til Lasse. Man kan helt se. Ja, det er min stemning. Julestemning. Camilla, som over Stine. Antonin. Ja, dem har jeg Hvor aldrig kom mødt. Jeg har set stemmen fra? Jamen, Camilla er vores spiller. Hun har været med. Jamen, der var også en anden, der hed en anden. Det er sommer efter eller vinter. Okay. Kommer ned i vores hus. Men der er også en, hvor er det... Stoppet for mange år siden, og nu så brød kontrakten. Ja. Hun har fået et job, hvor hun rejser et par måneder om året. Hjemme på uger, så igen, hvor man sin rejseguide. Så skal jeg flyve til månen til planeten Der er ikke Jorden. også en mand for kubilen, hva'? Skal jeg? Okay. Månen? Så skal jeg ikke flyve til månen. Skal jeg? Ja. Hvorfor står jeg klor på? Jeg glor da ikke, husk det. Snak med din mor. Hvorfor står vi her og ser kirken den er på kiwi? Hvad er produkter? Hvad er produkter? Ja. Det er mine på drengen. Hvad til det er på gang? Det er jo hans, hvor andre måske har en masse. Nu står på, at og Det er meget nemmere, når vi har 12 kilometer. så kommer der en varme. Ikke på mig. Jeg har med det. Kommer fedt, ikke? Det er nok ikke. Mor start. Ja, det var derfor, vi skulle blive hjemme, ikke? Ja, jeg tænkte, at det var meget galt. Så du er
Gustav, vil du vil gerne have hende med. Du sagde, vi skulle tage hende med. Så jeg nej, vi gør det. Så Thomas ind. Du skal holde den derovre, så for jeg gider ikke, nu kommer herover og ryster sig. Så sidder jeg hernede. Jeg behøver ikke kaste noget i mig over selv. Ja, men vi snakkede også lidt om, hvorfor det der er i testen. Det er nemlig, at den er hver profil over. Der er den bundet. Og hvad er det, man bruger den til, Gustav? Ja, hvorfor bruger man den? Cirka det korte. Du skal ikke klippe i fingrene, Gustav. Hvorfor er det, den larmer? Ja, den korte, og så kommer den lange, som er det, der er aflægset. Altså den korte lange. Thomas, får du her? Okay, så siger jeg det. Det er fordi, at hvis der kommer bilen rundt, og hvad var det, vi hørte i radioen, da vi lavede med smil på restauranten, hvor der hørte vi, at der var kaos nede i københavn, så jeg havde spændet af det. Så kunne I komme med togen, kunne I komme ind til København, og så så vi filmer på telefonen. Det var kaos. Hun har også ikke. Der var brændt. Så der var jo meget, meget fint, hvor hen over, og man vidste ikke, det var helt det var, men man får det meget virkelig bevæget over. Jeg så det var folk, der spiller om ikke at søge til sygehus, og så er det ret så mange, der gjorde det. Sagde du også, at hun kom? Næste gang. Tak og i lige måde. Hej, smukke Daniel. Hvor er det spændende. Hej. Hej selv. Hvad er det? Hej nu. Hej, Ben. Hej, Sarah. Hej, det er der så. Jeg kan se dig. På Netto-broen. Ej, så bliver man filmet. Så skulle jeg ikke have gået og haltet sådan. Så ville jeg lige have rettet mig lidt. Stop. Fortæl. Det er den der. Det er alle Gustavs pædagoger fra Stjerne. Men det er næsten klar. Hvad er det for en Nej, der er blandet for Kubi. Nå, det er rigtigt. Jeg kan ikke vide, hvor jeg er fra. Er I var Gustavspædagoger til det? Nej. Men jeg er Gustavs mormor. Ja.
der er det ene hold, vi på broen der, det var noget mere, så kan man stå i vejen. Man skal hele tiden køre på, om det var så stresset. Ja, tog en masse snacks i stedet for at spise lidt mindre snacks, så Ja, det var dengang, jeg skulle være sammen, så okay, jeg prøvede at spørge, og han siger sikkert nej. Der er det her, og der er også snacks. Okay. men så var han det der, så klokken 12, så skulle vi hjem. Sådan er det. Deadlines. Han behøver ikke være hjemme klokken 12, bare man kører til på. Det vidste jeg så ikke. Jeg var meget lidt dengang. Så det var hyggeligt for stedet. jeg klarede det med det. Ja. Der mangler ikke noget. Der er alt muligt lækkert. Der er også snacks derovre. Det er boosterdag, fordi der kommer luftalarm heroppe fra højtalerne. For hvert år, den første onsdag i maj. Og det er boosterpædagoger fra institutionen, der kommer. Nogle gode traditioner. Ja. Det var sådan et usædvanligt sted at være hyggeligt. Der er stå på broen, men vi irriterer folk, der skal søge forbi. Så vi har sidste år fortræk vi hernede. Det var ikke godt. Så vi har flyttet os lidt. Jo, tak, det er klokken 12. Hvad Så kan du tænke på os. Goddag, Buster. Morten siger goddag til dig, Buster. Altså, der er for meget opmærksomhed. Ja, det kan bare være modsat. Jeg kan ikke gå nok. Der er for meget. Nej, han kan gå. Jeg vil bare sige det. Det er super sige. Det er der står på svømning. Vi snakkede ørerne af omkring noget med nogle nuggets og noget. Der var alt muligt. Og vi gik tur langs vandet med næsten over med Vilja. Og jeg fik ikke for det, var det hedder hyggeligt. Meget om go-kart. Go-kart er en god oplevelse. Det er lidt spændende. De kørte næsten for hurtigt, så man ikke kunne nå at se. Nej, vi kunne se, fordi vi stod ret tæt til højre. I forhold til det, der ser rigtig lidt. Nej, en brød. Nej, det er snappet. Vi har lavet at lokke ham til op på vennerne en gang for at få det. Så man kan se, at han ikke var på gang med. Vi har prøvet. Sidste var der også, der prøvede søster, og vi var med, og vi kunne ikke huske det. Og jeg har også prøvet at blive med over den der. Så kan man ikke. Så er det ikke godt. Ja. Jeg skal også ret langt ned. Det går nu nok, hvis hun har jo skåret. Lige rundt. Jeg er bedre. Sidste år, der kom vi mig en løbe. Jeg tænker også, faktisk er det så det er Jasons fødselsdag i dag. Og det var faktisk, da han blev født 1. maj for 10 år siden. Så var det, så i dag, så rammer han. Ja, det gør han. Det er 5 år. Når han bliver 5 år, så rammer han. Det vil sige, at det er så hver 5. år, så det er nu bliver han 10 år. Så det er den anden gang, han bliver for hans liv. Ikke husker. Jason? Kommer det også? Det kommer de også til at få. Hold på hold. Jeg vil give dig til den.
Lille hat. Der var ikke noget at spise. Stop, Daniel, og se lidt den der lille franske der. Nej, det er så. Er du et hundemenneske, eller? Nu skal du se, når hun ser næste. Ej, du må trætte mig der. Ja, der er heste. Der er mange heste. Det er der for en kæmpe røde skole. Vi går ikke den vej. Den er sød. Kom hen. Er der nogen, der vil have mere is? I går bare til det, for ellers så smelter det. De står i den der. Skal jeg rykke på den, Thomas? Buster, jeg skærer kajkagen. Den er massiv. Hold da op. Kæmpe romkugle. Husk, det er en kæmpe romkugle, tror jeg, men den er godt nok massiv. Er du klæder også lidt med den gang? Så er der alle sammen, jeg vælger at komme. Ej, var du god til det? Den smager bedre end hjemme. Det var godt. Ja, det var for det der, Buster. Nej, grønne smager godt. Jo, det er jo hygge weekenden. Ja, vi hygger. Hygger med hvad? Ja, med alt muligt. Prøv at se, din mor har sådan et kurv her med bananer og appelsiner. Og her der kan du smage den her kage. Gulerødder, kartofler Romkuglekage. og kartofler. Jeg elsker kartofler. Kan du også lide oliven? Jeg tror, jeg kan Det er ved at være tid på folk, ligesom du. Jeg tror, jeg kan bedst lide den. Jeg er alle sammen. Den er 13 minutter i. Jeg er 30 minutter, 20 minutter kommer den første lufterne. Jeg tænker, jeg gik ned til jer klokken 11. Der var jeg dernede for sådan... Så siger den er rigtig. Jeg er gået allerede en time før. Så kommer den med hårde tunge. Med hårde tunge? Hvad siger du? Ja, hvad det var? Den kommer lige om lidt. Nej, der står 10 minutter. 10 minutter. Jeg har noget samse. Så for Jeg tror der også, der skal komme nogle flere mennesker. det, der kommer nogle flere. Der kommer flere med Mathilde. Ja, det tror jeg. Eller Karsten. Karsten, det ved jeg ikke. Men jeg tror, at Semi og Mathilde kommer. Karsten. Og Jason, han har fødselsdag. Den kommer også. Det kan ikke være Buster, vi er lige ved at smage på kajkagen herovre. Hvorfor står det alle sammen? Vi kommer op i den herovre. Nej, jeg har købt gulerødder, Buster, det ligger nede i den. Det er meget store en, jeg har fået. Jeg elsker gulerødder. Hvis du vil have en gulerod, så kom herovre.
Klokken er 12 minutter til lige nu. De her videoer, der han jo faktisk hurtigt. På de her videoer kan man jo se, at han først, det er ligesom når han bliver skræmt over andre ting. Han bliver skræmt over det, og så når det er slut, så tænker han lidt, og så synes han, det er spændende. Så sådan oplevelse, jeg tror, det er det samme med go-karten der. Det bliver som om, at han først synes, det var lidt farligt, og så synes han, det er super spændende bagefter. Ikke det med go-karten, men jeg kan fortælle dig. Som jeg sagde, det var rigtigt. Ja, det er ikke noget. Sker ikke noget. Hvor bliver de af? Jeg kan se den. Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke høre den. Hvordan skal man det? Skuffer du sig til alle sammen? Det var fordi Anton var her, så ville jeg tro, at det var Anton, der kom der. Ja, det er lige der. Hvis der var Anton var her. Hvis der var Anton her, så hvad er med så her? Hvis der var Tina var her, hvad så? Og se hvad er det her? Men hvad så var Morgen? Hvad så var Anton? Hvad så var Karsten? Hvad så var Karsten? Vi ved det ikke, Gustav. Jeg er ikke sikker, jeg kan se. Den kommer derhen. Jeg kan også høre den. Se den. Åh. Jeg hører det. Kommer det her sådan? Ja. Mangler de en forfar og søstre og alle sammen? Og mig? Og mig, måske også mig. De kommer stadig. Og mig. Hvad? Hvad? Tror de ikke kommer tilbage? Man er spillet bare der. Kommer Anja også? Nej, Anja kommer ikke. Hun er på arbejde. Men Anton er her jo. De store bror. Jeg skulle stadigvæk se den 8 minutter. Men der kommer en høj, kommer jo heroppe. Højtaleren. Det kommer til højtaleren. Hvor bliver de af? Det tager en tid nu, vi er kommet meget tid. Jeg håbede, men han tog, det var en kamel, man skal styre på den ikke engang. Ude at sige noget til os. Du kan se, hvor vi styre på. Hej Gustav, de er alle sammen i jer. Vi har alle sammen kommet for at fejre dig i dag. Det ved jeg ikke. Verdens bedste lufthavnsdag, ikke også? Ja, vi glæder os til det. Jeg kan godt se det, ja. Hej, hej. Jeg kan godt se dig. Ja, tak fordi du kommer. Du fejrer det. Bare så hyggeligt. Så er den blå vogn med i dag, ikke også? Ja. Står derhenne, men om lidt, så går vi mere ud på broen. Det vil vi gerne. Vi kan ikke se den. Vi kan ikke se den. Vi kan ikke se den nogen steder. Jeg er overrasket over, at Vi kan ikke se den herfra. Jeg kan ikke se den nogen steder. mine søskende ikke er kommet. Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke se den herfra. Nu kommer Ulla i hvert fald. Ulla, hun har Peter Byske ud. Jeg kan se den derovre. Kommer dine venner med? Hun har sin kjole, hun så på først. Det er alle dine venner. Kom der, står og blød. Vi kan ikke se den herfra. Vi kan ikke høre den herfra. Luftalarmkjole. Jeg kan se Ulla med pidskjolen. Ej, så har du lufter du din luftalarmkjole. Ja, ja. Der skal jeg.
Du kan også se Ulla. Jeg har lige set Ulla også. Nå, undskyld. Den har jeg kun på til lugtelarm bag. Og i dag er det Jasons fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han rejste sig om. Der er chokolade og kager til. Hvor smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar for hjem. Jeg venter mor og far. Og fejrer Jason med sin 10-års fødselsdag. Tillykke Jason på luftalarmdag. Og hej Mette. Tak igen, venner. Tak igen, venner. Tak igen, tak igen, venner. Tak alle venner. Hvor mange kanaler siger du? Hvad siger de? Hvad siger de? Det snakker jeg ikke. Hvad siger de? Hvad snakker jeg om? Jeg kan stå på det. Tillykke med Sonic. Simi, tillykke med Sonic. Tillykke med storebror, Vilja. Tillykke med barnet, Vilja. Tak, mormor. Tillykke med dit barnebarn. Og var det så dejligt, Buster, du så kan skrive med, og der er blevet lagt tæpper ud her, så man kan tage en lille slapper, hvis man har lyst til det. Jeg har is, jeg har sodavand, jeg har en hel skål med slik. Der er en stor kajkage. Jeg har frugt og sodavand og kaffe og te og hjemmebart. Der står noget cola nede på. Hvad er jeg ikke med den sidste år? Og noget baksekondi nede. Den sidste år, den kommer ikke ud. Jeg har afskaffet. Det er dronning. Det er dronning. Det er dronningen. Se. Jamen, sidste år tænkte han er dronning. Han er dronning. Det er Anna. Det er Anna, der er dronning. Det er mig, der er dronningen. Okay, den tager du lige på dig. Det er Gyven, der har døbt mig det. Okay. Der er en anden, der med sin maler. Dronningen er Det må være dig. Hvad gør man nu? Han siger maler. Jamen, nu kender jeg ikke nogen maler. venter, og så lidt til er det spændende at se. Ja, det lyder som maler, men det kan godt være, det er noget andet. Er det ikke mor, jeg plejer at sige til 5 minutter? Det er piger, som han bowler med, som skyder noget, der minder lidt om. Det er mor, jeg plejer at eksperten. Det er hende, der plejer at være ekspert. Så for pokker. Ja, det er hende, der er chefen. Det er dig, der er chefen og eksperten. Nej? Nå, okay. Der er dronningen, og så er der chefen og eksperten. Kommer den nu? Nej, det gør den ikke. Den kommer om 2 minutter. Det
Vi tager et billede. Vi tager et billede af alle sammen. Alle sammen. Ej, men hvor bliver det? Ved du hvad? Det er jo noget med i år, Buster, at de også ser, at der kommer noget på telefonerne. Det gjorde der jo også det sidste år hos nogen. Så har du Beinter fortalt mig, der havde været luftalarm i år. Ja, klokken 9. 10 minutter over 9 ud fra, jeg tror jeg var fra forbrændingen. Man kan løbe over fra standen af og over hele Buster. Hvis I løb ned Buster, der er luftalarm. Det var kun derfra, så det var ikke så højt. Skal vi have filmet alle sammen? Jeg tror, der har været Filmet ham? jo. Og hvor er det faktisk? En dukke? En dukke? Ej, jeg tror, det ligger ikke. En lille dukke? Der var han jo. Der var han jo. Så kan den godt starte. Victor var her første onsdag i april. Klokken 12. Løbende på torvet. Det er ældste. Der kommer 1 minut. Det er bowling. Det er bowling. Ja, prøv at høre. Når klokken ringer. Jo, det er klokken. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Det er min tælling. Nej, også far kommer. Det er en maskekolde. Hej, far. Hvorfor står jeg klog på den på de andre? Og min telefon larmer den her gang. Hej, hej. Den starter fedt. Hvad? Sig hej til far, han står der også på bordet. Hvad? Det laver så med mig. Det der står her, det gør Carsten. Det laver så med mig. har også kommet. Det laver så Sig med hej til mig. far. Har set det? Det laver nummer med mig. Det laver en nummer. Nej, der gå op og sige hej. Gå op og sige hej. Kommer Carsten? Hvorfor stod jeg? Det skal fejres, det gør du bare. Kommer du ikke ned og siger hej til ham i stedet for? Buster står og går i stå. Du har spurgt efter dig så meget, så nu kan vi sige, at du er her. Og dejligt også, at du kom, Dan. Må jeg få en kram, Lix? Nu er jeg kommet til den. Nå, du er også i vandet, lille hund. Du er allerede i vand. Er du glad for det? Jeg kan prøve lige det her. Ja, det er præcis. Jeg er meget glad. Ved du hvad? Ved du hvad? Nu er jeg ret så kunne Og det er jo også næste år. Jeg går lige op og ser mig tilbage. Nå, så kan man lige sidde der. Jamen, det kan man da. Eller det kan. Det er lige så før, jeg Er der ikke nogen, der vil have noget is, inden det smelter? Hvor der kommer bombe
Jeg har sandwichis, jeg har vaffelis, og jeg har sodavandsis. Hvad byder I ind med? Jeg er ikke uddannet i det der. Jeg ved ikke, om man skal gøre. Jeg stiller bare ind foran. Jeg stiller mig. Jeg er der de professionelle, skulle jeg sige. Vaffelis, sandwichis. Ja. Og samle trampolinen færdig. Har du fået en trampolin? Ja, han har fået en træktrampolin. Okay. Den er så lang, firkantet. Jeg så det godt, den er så flot. Ungerne har også været i den. Hvad sagde du om det? Den løber fra dig. Den løber fra dig. Nej, de løber ikke fra dig. Der er ikke meget travlt, der løber. Husk, vi er bare her. Jeg har oplevet det en gang for ikke så forfærdeligt lang tid siden. En gang, mens vi var derude, så kiggede jeg på dem, der var i gang med maskinerne ved siden af. Der reagerede på det her. Det gjorde de ikke. Okay, vi kører med det. Så kan jeg godt se, der er noget. Nu til Pernille. Så kan jeg se, at de begyndte sådan på at finde på Hun har optaget. Der er også luftalarm. og så begyndte de også at kravle ud af gangen, der var vi på vej ud. Som altid. Og far står op. Der er et eller andet med, at de har investeret i noget nyt system derude. Der står det her. Du står bare ikke så god til det her. Vi kommer ikke engang til, hvad præsidentadvarsel. Der lå rundt af dammen. Så der har jo været i, og så stadigvæk i noget affald. Ja. Så det kan de også. Vi sender en ekstern system. Det er jo på samme måde på ferie. Når der var højstyr efter vagtskift, den kørte. Nej, I kan nå det nu. Nu er der luftalarm bag. Ja, Hvor blev de alle sammen? Hvor blev de alle sammen? Jeg vækker til den. Jeg vækker til den herfra. Vækker jeg til den? Ja, det er det. Er du glad for den? En vinker til den. Jeg vinker den. Jeg vinker til den. Jeg går lige herned. Har du bare lyst til at stå hernede? Hvor hyggeligt, hvor Peter. Eller vil du gerne have lidt mere? Jeg må gå lige forbi. Lucy? Jeg stiller mig lige over i Hey, se alle sammen. Se. Ej, har du fået cola? Hjalte og Freja, vil I med over og gå med hunden alligevel? I vil blive der? Så går, jeg går lige med Lucy. Hej, bussen, hvor er det hyggeligt.
Tak for luftalarm! Den gange er jo det. Jeg synes, at der er ringet 3 gange. Har du far på nu, Gustav? Er der flere, der vil? Nej, de er gået. Det er godt. Ja, kom lige. Så lad os få dem, mens de er gået. Inden de smelter. Skal vi have et billede sammen med din søn, Karsten? Ja, nogle gange måske nej, det vil jeg så sidste kæde og så skal jeg sætte noget på plads og kæde og Har I klar på fødselsdag? Ej, hvor er det godt. Hvor er vi nede? Jeg var på vej over for hinanden. Der kommer en til om lidt, tror jeg. Karsten, du skal lige gå hen, så jeg har et billede, så jeg kan vise ham, at du har været her. Det kan jeg ikke se. Det kan jeg ikke se. Så kom far, Buster. Hvem er det, du snakker med? Sådan der, så har du taget en så er det bare fedt i os. Ja, men det er så hyggeligt. Så har vi bevismateriale. Ja, så kan det altid... Ej, hvor er det godt. Jeg kan blive flyvende lige der. Ja, det er jo i dag. Det er nu. Ja, det var så dejligt, at I kom. Vi ses, Gustav. Det var hyggeligt. Vi ses i morgen.